altid til den årlige indsamling for Røde Kors, hvor en hel masse frivillige rundt omkring i landet, de bruger deres dag på at samle penge ind til lande, der har brug for hjælp. Man kan sige god aften og velkommen til Niels Olsen og Maria Montel. I har besøgt nogle af de her lande, som har brug for hjælp. Også god aften og velkommen til dig, Fanny Møller. Du er projektleder ved Røde Kors. Niels, du har været i Afrika. Du var i Niger sidste år. Hvad overraskede dig mest ved dit besøg? Det var egentlig, at jeg synes, der var så meget gåpåmod. Altså, der var sådan meget, kan man sige, fremsyn. Altså, man kiggede fremad i stedet for at kigge tilbage. Jeg synes, der var en masse projekter, der var sat i gang for, at man kan sige, altså, konditionerne var jo helt umulige, fordi det var, kan man sige, altså, hungersnød og flygtninge, der kom ind fra landene ved siden af, hvor der var krig, og så er der bare også malaria, og så har der i øvrigt også været oversvømmelse, så det var ligesom alle katastrofer på én gang. Men der var altså gang i organiseringen af tingene, og man tog så meget af det der med, at børnene skulle i skole, og lærte folk at dyrke grøntsager, og jamen altså... Så livet gik videre? Ja, helt klart. Altså der var en... det var sådan... kan man sige, i gang med opgaverne. Det var ikke det der med at sidde hen og bare håbe på, kommer der ikke nogen at hjælpe os. Altså, det var virkelig en kampgejst, synes jeg. Det lyder dejligt opløftende, Maria. Du har været afsted flere gange faktisk senest. I maj måned var du i Uganda. Hvad er det allersværeste ved os som vesterlændinge at komme ned og se de her situationer, som eksempelvis afrikanerne er i? Jamen altså, for det første så er det jo det her overlevelse. Det er det eneste, de stopper om morgenen, og det eneste, de tænker på, det er, at de skal noget at spise for at overleve. Og jeg kommer så derned fra mit velfærdssamfund, og er dernede måske i 2 uger, og er med til nu, hvor jeg er nede at bygge, eller lige nede at bygge brønden, ja, sammen med Røde Kors også og Kildevæld. Og vi kommer derned og har de bedste intentioner selvfølgelig, og så rejser vi så hjem igen, og så ved jeg ikke lige, hvad der sker, men... Jeg ved, at Røde Kors, der er de trygge hænder, fordi jeg har set, at de laver virkelig et stort stykke arbejde. Og det er forebyggelse, og ja, det er jeg ret imponeret over. Ja, så det er også det der med at skulle tage hjem igen, og så er man tilbage igen, hvor man måske kan gå ned og købe kaffe og få noget at spise uden at tænke over. Jeg kommer hjem og fortæller ungerne, nu skal I høre her, nu kan I godt slukke for vandet, og nu kan I godt spare på smøret eller et eller andet. Altså, det giver nogle perspektiver på det. Det gør det. Men jeg har ikke glemt det endnu. Det er altid noget. Fanny, det er på søndag, der er den her store Røde Kors landsindsamling. I kunne stadig godt få brug for endnu flere indsamlere. Der mangler over 5.000. Man kan gå ind på Røde Kors hvis man, hjemmeside, hvis man har lyst til at være indsamler. Det tager kun 3 timer. Men hvor er det helt konkret, at der er brug for penge? Jamen, der er brug for penge masser af steder. Og det, vi samler ind til, det er vores katastrofefond. Og det er meget vigtigt, at vi ligesom har en buffer. For når der sker en katastrofe sted, jamen, så er det jo vigtigt for os, at vi kan rykke ud med det samme. Og så kan vi ikke vente på, at fantastiske mennesker de laver et godt show og noget lignende, og vi kan få penge i kassen. Så kan vi rykke med det samme. Og det er det, vi skal bruge de her penge til. Meget konkret lige for øjeblikket, så er Syrien jo op at vende. Det er en kæmpe katastrofe. Der er over 7 millioner flygtninge. Og der hjælper vi selvfølgelig også. For eksempel har vi distribueret næsten 200.000 tæpper. Nu når vi ved, at en af de største flygtningelejre uden for Syrien er på 500.000, så kan man jo godt se, at der er et stykke vej nu. Og det er blandt andet noget af det, som vi samler ind til. Hvad går pengene ellers til? Nu siger du tæpper, men det er jo sådan nogle helt små lavpraktiske ting. Jamen det er helt lavpraktiske ting. Jo selvfølgelig mad. Nu når man er ude og samle ind sådan 3 timer, så kan man snilt samle 1.000 kroner sammen. Og der kan man blandt andet give 16 flygtninge mad i en hel måned. Og det er alligevel også en del. Eller 3 gange husly til 3 flygtige familier. Og det er netop ganske lavpraktisk, at de rent faktisk kan få tag over hovedet. Nu kommer vinteren, der bliver rigtig meget brug for os over det hele. Ikke kun i Syrien, rigtig mange steder. Vi skal prøve at se nogle billeder fra din tur, Niels, da du var afsted i Niger. Og der kan man måske se lidt af glæden og lidt af den her gåpåmod, der er, selvom at man er i en ret hård situation. Prøv at se med her. Hvad gjorde du for at få børnene til at grine? Ja, hvad? Lige nu laver mimik, vil jeg sige. Ja, men det er jo det, ikke? Altså, det er jo altid... Man griner jo altid af det, man ser dum ud, ikke? Det har jeg jo levet af mange år. Men, det var bare nogle fuldstændig skønne unger, som man mødte derude i landsbyen. Og det var jo så nogle af de... Altså, kan man sige, de sådan lidt ældre børn, der var her, fordi det var... i forbindelse med et sundhedscenter, hvor mødrene kom med deres underernærede børn.
Og det var sådan en lidt rå oplevelse, kan man roligt sige, fordi de havde ikke mad nok på det sted. Så det var kun dem, der var kritisk underernærede, dem, der kun var sådan almindeligt underernærede, de måtte gå igen med deres børn, spædbørn der. Ikke? Og de selv, jeg vil sige, dem, der bare var almindeligt underernærede, der kunne du også se det der sådan slukkede blik. Og alligevel virker det som om, at du kan frembringe et smil hos dem. Ja, men det var jo heller ikke, kan man sige, de her børn. Det var så nogen, der de lidt ældre børn, der var i landsbyen, og de var jo bare, altså kan man sige, nogle af de steder, de var på en skole, fordi der havde været oversvømmelse. Der skete der jo noget nyt, der kom nogle nye ind, og så ville de jo bare hen og se der og opleve noget og var med på at lave noget sjov. Kunne du også mærke lidt af den her humor at gå på mod på dine besøg, Maria? Ja, altså man tror, det er løgn, når man kommer ud til bronzealderen. Og der har de ikke set kloven eller rytteriet eller noget andet. Altså, man tænker, hvordan kan de have den humor? Afrikanerne har utrolig humor, altså. Jeg mødte blandt andet en, der hed Mary, som jeg fulgte, som gik hver morgen 5 timer med sine æsler for at hente vand i et beskidt vandhul. Og Mary der, hun havde en utrolig humor, og hun havde faktisk ingenting, men hun havde faktisk en mobiltelefon. Og hun ringer faktisk til dig på et tidspunkt. Hun ringede faktisk til mig, da vi forlod hinanden, så spurgte hun mig, om hun ville få mit telefonnummer, og jeg tænkte, ja, det er godt med dig. Det tror jeg ikke på. Og vi fik hinandens telefonnummer, og da jeg stod den 23. december i Danmark, så ringede telefonen fra bronzealderen Kitui-provinsen i Kenya, og der var det, Maddy, this is Maddy, Maria. Og så duttede den jo, det var et taletidskort, hun har fået et eller andet sted fra. Men hun havde en mobil, men hun havde intet andet end mobil. Lige tænkte hun at ringe til dig, Ønsker. Hun tænkte, at hun ville ringe. Det kunne jo være, at jeg ville sende en smule sne eller ja, noget. Ja, det kunne være. Tusind tak for besøget til alle tre, Fanny. Jeg siger lige en gang til. Det er altså på søndag, der er landsindsamling for Røde Kors. Der kunne godt bruges nogle flere indsamlere. Mangler 5.000 ind på Røde Kors' hjemmeside. Mere, så det tager kun 3 timer. Tak for besøget alle tre. Mange tak.